Jo, lad mig starte med at sige det fra starten af. I friske forhold, kæmpe tur fest i aften. Jo, vi lukker folk i frakken. Ham der, han har puttet noget helt forkert i tobakken. Ja, ham der, han vil begynde at angribe. Men han har ingen penge, fordi vi